Jeg hedder Christian Ege, og jeg arbejder som leder i miljøorganisationen Det Økologiske Råd. Og der kan jeg i høj grad bruge de kompetencer, som jeg har fået ved at blive uddannet på TechSam på RUC. Det gælder den tværfaglighed, som RUC bygger på, hvor jeg blev uddannet både inden for naturvidenskaber og samfundsvidenskaber og integreret i de to ting. Og det kan jeg i høj grad bruge i mit arbejde i Det Økologiske Råd. Og samtidig så er jeg blevet uddannet i at lave det, vi kalder samfundsrelevante studier, altså at sætte teorierne i relation til virkeligheden, til hvad der foregår ude i samfundet, og give aktører i samfundet redskaber til at løse de problemer, som de udsættes for, og det er i høj grad det, jeg kan bruge i mit arbejde. Endelig så lærte vi ligesom at bruge vores kundskaber til gavn for de mindre privilegerede i samfundet, og det gælder uanset om det er mennesker, eller det er frøer eller isbjørne, som rammes af klimaforandringer og miljøproblemer. Og det kan jeg i høj grad bruge i mit arbejde. Jeg kan også lige fortælle, at Det Økologiske Råd er som sagt en miljøorganisation, en NGO, som har 11 ansatte, og vi indgår i samarbejde med andre danske miljøorganisationer, og i høj grad med europæiske. Vi arbejder rigtig meget på europæisk plan med klima og miljø, med transport, med landbrugets miljø- og klimaproblemer og endelig med kemikaliepolitik. Vi ser vores særlige rolle i Det Økologiske Råd som at være dem, der graver et spadestik dybere og bruger forskningsresultater til gavn for klima og miljø. Samtidig prøver vi at være de konstruktive, som kommer med forslag til, hvordan ikke bare vise, hvilke problemer vi har, men også, hvordan de kan løses. Så vi kommer med forslag til politikere og til andre aktører i samfundet. Og det er også alt sammen nogle kompetencer, som jeg har lært på RUC, nemlig at bruge forskningen ude i samfundet.